Det er fucking nederen at have æblekinder, når man har sådan en hjelm her på. Hvad? Ja. Nej, jeg kan mærke mine kinder. Du er bare... Okay. Hvad nu? Hvorfor skal du se? Jeg kan se mig selv der. Jeg føler ikke, at det er stramt. Det er ikke stramt nok. Det ved jeg ikke. Er det det? Det er det nok. Han har testet det. Hun ved ikke, hun er i tvivl om det er stramt. Jeg føler, at jeg kan bevæge mig meget. Nej, men jeg føler bare, at jeg kan bevæge mig meget sådan. Det kan godt være, det er bare mig. Ja, så nu kan jeg ingenting gøre. Jeg tror ikke, jeg kan komme på arbejde på mandag. Lukas, jeg tror ikke, jeg kan komme på arbejde i næste uge, fordi jeg har så ondt i hele kroppen. Ja. Vi skal bruge den video der. Ja. Fordi så skal jeg sende til min chef, så jeg kan ikke komme på arbejde, jeg har slået mig. Au. Gør det ondt? Nej, overhovedet ikke. Men det er god undskyldning. Ja. Oh my god, min bryn! Jo, du gør så. Jeg kan ikke fornemme, om han lyver. Skal du have en pose med? Nej. Det behøver jeg sgu ikke. Ej, hvor mange er der meget i bilen, mand. Ej, hvor er det sjovt. Det var der, hvor. Det er fordi, de spejler dem.